Hej alle sammen, og velkommen til den video. I dag skal mig og Silas lave valer i min mund. Det de går ud på, det er at han tager sådan noget i munden på mig, og så skal jeg gætte hvad det er. Og hvis jeg gætter det, så... Hvis du gætter det, får du et point, og hvis du ikke gætter det, får jeg et point. Ja, og så den der taber skal spise noget hundemad. Ja. Den første ting, det er... Ja. Hvad er det her? Jeg ved godt, hvad det er. Setup. Ja. Yes. Et point til mig. Den næste ting, det er... Åbn kæften. Kom her. Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Ej. Hvad er det? Er det chili? Synes det er chili? Ja. Nej, Hvad så? det er chili chunks. Ej, det er jo det samme. Det er det samme. Fuck, det er stærkt. Ja. Okay, det er kun... Ej, det er stærkt. Ja. Ja. Så er det godt, du kan få noget koldt. Åh. Er det smør? Ja. Åh. Fuck. Og den sidste ting... Jeg har allerede vundet. No shit. Bare lad øjnene. Næste ting, det er... Hvad er det? Nødder. Nej, det er mandler. Ja. Okay. Jeg har bare en 3-1, så Silas skal spise hundemad. Okay, så skal Silas så hundemad. Det bliver sgu rimelig lækkert. Tak fordi I så med på den her video. Håber I vil smide like, subscribe, abonner og kommentere. Husk at subscribe til Silas kanal. Det er oppe i kortene. Det ser vi bare i næste video. Hej!